Sådan laver du en perfekt italiensk hjemmelavet is. Og du skal bruge følgende ting. Du skal bruge 8 æggeblommer, en halv liter piskefløde og en halv liter mælk, 100 gram sukker, en hel vaniljestang, 1 spidskefuld honning og 4 spidskefulde glukosesirup. Det rækker til 1,5 liter ismasse før indfrysning. Hæld mælk og fløde sammen med vaniljestang, honning og glukosesirup i en gryde. Og varm op. Giv den fuld smæk på. Det skal stå og småsimre et stykke tid. Og i mellemtiden kan du så piske dine æggeblommer sammen med sukkeret. Og når du har en luftig masse, som jeg har her, så hælder du den forsigtigt over i den ikke kogende mælkeflødemasse. Det må godt være varmt, og det køler jo lidt af, når der kommer de her kolde æggeblommer ned i. Men det må absolut ikke koge. Jeg hælder sådan cirka halvdelen af æggemassen op i, mens jeg rører rundt. Og bemærk, at jeg ikke bruger et piskeris, men at jeg rent faktisk bruger en dejskraber til at røre rundt nede i min ismasse, som det jo er blevet nu. Sørg hele tiden for at røre rundt, det er ret vigtigt. Og så for at få det hele jævnt fordelt, så tager jeg hele gryden og hælder over i min skål, i min rørskål. Og så får den altså lige en omgang med piskeren her. Gryden rører tilbage på komfuret. Og så får den lige en omgang der. Sådan. Over i gryden igen. Og så kan vi se, at vi har fået fordelt denne her æggeblanding sammen med mælk og fløde. Så er det sådan rigtig godt fordelt. Resten rører selvfølgelig lige herned. Og så handler det om at finde et balancepunkt fra nu af. For der skal varme på, men det må ikke koge. Og fidusen er egentlig, at du bliver ved med at stå og røre, som jeg gør her. Og på et tidspunkt, så løfter du og kigger om denne her masse eller creme, den sådan er begyndt at sætte sig. Og når den er det, her er den næsten ved at være der. Når den har sat sig, så er den klar til at blive hældt på din ismaskine. Og vi kan se, at nu skal den ikke stå og koge eller småsimre mere. Den er simpelthen klar. Over i ismaskinen med den, som bliver startet. Og har du ikke en ismaskine, så må du altså indfryse i en skål, som du så løbende rører i. Men det er altså nemmere med en ismaskine. Jeg har prøvet adskillige forskellige alternativer. Det her, det er det ultimative. Den ismaskine, den skal lige have et låg på. Og man kan selvfølgelig af til lige kigge til den. Og det går faktisk ret hurtigt med sådan en her. Jeg har hældt kirsebærsaft i min, fordi jeg vil have en kirsebæris. Og som du kan se her, så er den virkelig lækker og cremet. Og så er der vist ikke andet for end at sige velbekomme.